Hej. Her er nogle tips til, hvordan man tegner med en kuglepen. Kuglepinden er et fremragende redskab at starte med, når man skal lære at tegne. Det er et meget overset redskab, men det har nogle helt særlige kvaliteter, som gør det særdeles velegnet til, når man skal lære at tegne. Man kan vælge forskellige kuglepinde. Jeg vil foreslå, at man tager denne her model, eller noget, der minder om. Så den klassiske kuglepen, det er jo den her Bic kuglepen, og hvis man vil være lidt, hvad kan man sige, smart i en fart, eller lidt hipsteragtig, så vil man jo nok gå efter en Bic kuglepen, eller noget, der minder om. Jeg synes personligt, at denne her kuglepen er lidt bedre til, når man skal lære at tegne, fordi at den har det, der står her, den har det, der hedder et fine hoved, eller den har en kugle, som er fin. Kuglen i kuglepinden, det er den, der sidder her. Det er der, hvor blækket det bliver kørt rundt, når det skal ned på papiret. Og sådan en pilotkuglepind her, og det er altså ikke noget at gøre med, at den er særlig velegnet til brug i luften. Selvom den sikkert også ganske udmærket, men det tror jeg nu også Bic kuglepinden er. Så er det altså sådan en fine en her. Den har en lidt mindre kugle herude, og det gør den god til at tegne med. De koster ikke ret meget. Jeg har købt den her for omkring 8 kroner, så det burde være til at overkomme. Man kan også få med sådan en version, hvor man kan klikke herop. Så koster den 30 kroner. Det er meget dyrt for at slippe for at skulle sætte hætte på, når man er færdig. Det er vigtigt, at man sætter hætten på her, ellers så tørrer pennen ud. Den kan så genstartes med en lighter. Ja, du hørte rigtigt. Man kan genstarte en kuglepen med en lighter ved lige at varme kuglen derop med lighteren der. Så kan man få gang i den igen, hvis den er tørret ud. Men ellers så skal man altid huske at sætte en hætte på. Og jeg ved egentlig ikke, om det er smart, det der med, at man kan klikke den ind og sådan noget. Ja. Anyway, det er ikke så vigtigt for formålet her i dag. Spørgsmålet er nu, hvordan kommer vi i gang med at tegne med en kuglepen? Og hvordan kommer vi i det hele taget i gang med at lære at tegne? Så det første, man skal tænke på, det er, hvordan vender vi os til at bruge vores værktøj, i det her tilfælde kuglepinden. Nogen kan godt finde ud af at skrive, eller har prøvet at skrive lidt i hånden. De er nok vant til at holde på kuglepinden, måske sådan her. Jeg har også set nogen, der holder sådan her. Jeg har sågar set nogen, der holder sådan her, eller på en eller anden måde. Men det, der er fælles for den måde, de fleste holder på en kuglepen på, når de skriver, det er, at de har et meget fast greb om pennen. Og nogle, de har også så fast et greb, at de faktisk får helt ondt i hånden af det. Så det er lidt anderledes, når man skal tegne. Der vil man gerne have en lidt mere fri hånd. Så det første, man skal vende sig til, det er lige at slappe lidt af i fingrene. Den skal selvfølgelig ikke helt fuldstændig så det duer ikke. Men så lige slappe lidt af. Og så en anden ting, det er, at det kan være en fordel at flytte sit greb lidt op af pennen, når man skal til at tegne. Fordi så får man den her lidt mere legende, tilfældige bevægelse, der kan være meget god, når man skal til at skitse eller tegne osv. Så nu har vi nogenlunde styr på, hvordan vi holder på pinden her. Man kan også holde helt herude, hvis man vil. Det må man selv om. Men prøv i hvert fald i første omgang at gå væk fra det her meget faste greb, som vi bruger til at skrive med, og så få et lidt mere løst greb, måske heroppe. Okay, nu har jeg snakket nok om, hvordan man holder på en kuglepen. Det er ikke fordi, det er super vigtigt. Du kan altså godt komme i gang med at tegne, selvom du holder lidt anderledes, end jeg gør her. Men det er bare sådan en generelt tip. Okay. Det næste, vi skal til, det er, nu skal vi finde ud af, hvordan vi fører pennen rundt på papiret. Og det handler om, hvordan vi lægger trykket, og
i hvilket tempo vi bevæger pinden. Så det kan være meget rart at lære at løsne lidt op. Så det første vi gør, det er, at vi lige sætter kuglen ned på papiret her. Og så prøver vi bare lige at kratte lidt rundt for at mærke, hvordan føles den her kuglepen. Hvornår giver den noget? Hvad for en vinkel skal vi bruge, for at der kommer blæk på osv. Og hvor meget blæk bliver der afsat. Og der handler det altså om ikke at trykke til. Hvis jeg trykker til, så får jeg bare sådan en streg der. Det er fint nok, hvis man skal skrive, men det er sgu lidt kedeligt for tegning. Så prøv at løsne lidt op der. Okay, så bevæger vi os lidt rundt her. Så kan I se, nu begynder der at komme noget. Og det er altså bare sådan nogle kruseduller, jeg laver her. Det er altså, ja, jeg har faktisk lidt svært ved at se det, fordi der er åndssvagt nok, så kigger jeg på papiret igennem kameraet, og det er en virkelig mærkeligt, faktisk. Det burde jeg egentlig ikke gøre. Nu kigger jeg lige herover ved siden af kameraet, men det er også en lidt akavet vinkel. Ja, det er også min første video. Anyway, nu prøver vi sådan at bevæge kuglepinden lidt rundt, og det er ikke fordi, jeg prøver at tegne noget specielt, men det, jeg gerne vil have dertil, det er at begynde at få en fornemmelse af, hvornår er det kuglepinden her, den afsætter blæk på dit papir. Og det handler om, hvad for noget papir du bruger, og det handler i høj grad om, hvordan du bevæger kuglepinden, hvordan du vinkler kuglepinden, og hvor meget du trykker med kuglepinden. Men det er den første øvelse, er at lege lidt med og se, om du kan lave nogle kruseduller, der er af forskellig styrke. Og bare lege lidt rundt med redskabet her, det er sådan set fint nok. Det er det første, vi skal til, når vi skal lære at tegne. Det er, at vi skal faktisk lære, hvordan vi leger med vores redskab. Fordi det er igennem legen, at vi vil lære bedst. Det er, når vi kan sidde og lege lidt med tingene. Så har vi det sjovt, og så tænker man, okay, så er det ikke så slemt. Og det er, når man når til det trin, at man begynder at arbejde kreativt for sjovt. Så det er vigtigt, når man skal lære noget kreativt, at man har det sjovt, ellers så bliver det sgu... Ja, hvad er egentlig pointen med at lave noget kreativt, hvis man har det sjovt med det? Det er sådan lidt... Det er da en åndssvag hobby at have. Skal jeg ikke have en hobby, man ikke synes er sjov? Det er en dårlig hobby. Det kommer der ikke noget godt ud af. Ja, nu sidder jeg også her og kæfter, imens jeg tegner. Det går med varierende succes. Men i hvert fald, så kan I se her. Det jeg gør, det er, at jeg prøver at føre pinden rundt her med forskellige tryk. Jeg trykker ikke ret meget og prøver at vinkle den lidt opad. Hvad sker der så? Så bevæger den sig sådan der. Hvis jeg går lidt nedad, så er det sådan der. Hvis jeg kommer for langt ned, så er det som om den ikke rigtig kan få fat. Så presser den nærmere bare. Så er det bare kuglen, der trykker ned i papiret, men der kommer ikke ind noget blæk. Så jo mere jeg vinkler den op, så lige pludselig begynder der at komme noget blæk. Og jeg kan se, kuglepinden her, den kan have en meget, meget løs linje, den kan lave. Næsten helt utydelig. Og så hvis jeg trykker til, så kan den også lave en meget markant linje, ikke? Jeg kan også begynde at skravere lidt. Jeg kan prøve sådan at strø lidt på papiret og se, hvordan kuglen den reagerer med det her papir. Det er et papir, der har en lille smule, granulering. Det har lidt tekstur. Og det kan sådan set være meget fint, fordi det har også noget at gøre med, hvordan kuglepinden den reagerer på overfladen. Men det er sådan set det, der er den eneste vigtige lektie her i første omgang, det er, prøv simpelthen bare at se, om du kan variere dit greb. Flyt det lidt herop, og så se, hvordan pennen her, den reagerer med papiret. Prøv bare at lege lidt rundt. Det er ikke, fordi du skal tegne noget specielt, men hvis der dukker en eller anden form for figur op i det, du laver, så er det sådan set fint nok. Vi kan også prøve at lave sådan nogle cirkulære bevægelser her. Hvordan sker det så? Men hovedtemaet, det er egentlig bare, at vi skal
lære os selv at lege med vores tegneredskab. Det er sådan set det vigtigste. Det er den indstilling, vi ligesom skal have, når vi skal til at tegne. Fordi hvis ikke vi har den her indstilling med, at vi hele tiden prøver at undersøge, hvad sker der, når jeg gør et eller andet med redskabet? Hvordan reagerer papiret så på det? Og vi lærer at lege rundt med det, så udvikler vi ikke vores teknik. Så udforsker vi ikke, hvordan vores, hvad kan man sige, det er jo forskelligt, hvordan vores nervesystem og hvordan vores fingre og hænder, de fungerer sammen med det tegneredskab, vi har. Og det er det, vi ligesom skal i gang med at udforske. Det er det, vi ligesom varmer os selv mentalt op til. Det er, hvordan skal vi komme i gang med at have det sjovt med det her nye tegneredskab. Og det er simpelthen sådan, man gør det råt fokuset. Man prøver bare at bevæge pinden lidt rundt. Men se om du kan lave hvad for nogle forskellige udtryk, du kan lave med din pen. Hvordan du kan bevæge blyanten rundt, eller kuglepinden rundt. Og også se, hvad der sker, hvis du for eksempel, hvad sker der, hvis du bare laver et fast greb her, og så kun bruger, nu bevæger jeg ikke fingrene, men bare bruger håndledet, bare bruger albuen. Jeg holder håndledet her fast, og fingrene fast, og så prøver jeg at bevæge mig rundt med albuen, så sker der måske noget andet. Okay, så kratter den sådan på den der måde. Og det der med at finde ud af, hvordan ændrer stregen sig alt efter, hvordan jeg, hvis der er nogle muskelgrupper, man ligesom holder fast. Det kan også være meget sjovt. Prøv at lege lidt rundt med det. Og så, det er ikke fordi, du skal tegne noget specielt. Det er bare nogle kruseduller, jeg laver her. Det er sådan set fint nok. Men det, jeg ligesom begynder at få en fornemmelse, det er, at jeg kan bruge mit værktøj på en anden måde. At jeg kan, den måde, jeg bruger det på, når jeg skriver, som er det, jeg er vant til. Det er den første lektie. Okay, nu har jeg snakket længe nok. Det var sikkert en super kedelig video, men jeg vidste ikke lige, hvad jeg ellers skulle sige. Så, yes. Kuglepind. Den her kan jeg godt lide. Og det er ikke, fordi jeg får penge fra Pilot. Hvem er det, der fremstiller Pilot? Jo, det kan være, jeg skal kontakte dem. Japan? Nå, okay. Nej, det er ikke, fordi jeg får penge fra dem. Det er bare, fordi jeg synes, det er en god kuglepind. Så de får lige lidt gratis reklame. Der er nok alligevel ikke nogen, der ser den her video, så det kan være lige meget. Godt, ja. Nå, det var det for den gang. Jeg håber, I kan bruge det til et eller andet. Held og lykke med, god fornøjelse med at tegne med kuglepind, og i det hele taget god fornøjelse med at komme i gang med at tegne noget mere. Hej.